tror aldrig, jeg har læst en bog, der er så god for. Altså, den virkelig, den handler bare om den her pige, den er bare så godt. Ja, altså, så lever jeg også. Så er det jo det arbejde, vi skal lave i dag. Arbejde videre med synopsen, gå helt i dybden og være præcise i, hvad det er, vi fremlægger. Det nytter ikke noget med sådan skøjter rundt fra det ene område til det andet. Man skal være sige, her begynder jeg, og her slutter jeg, og hvad er det så? I kan nærmest tænke på jeres fremlæg som en fisk, ikke? Der skal være, jeg tegner jer enormt godt, det er godt, ikke? Der skal være bid i starten, ikke? Sådan, nej, vi skal lige have fanget en legeøve, der er en sensor, ikke? Og så skal der være godt med kød på her, så skal der et der være. Hvad var det nede i kælderen? Det kan da umuligt have været Nisse. Ej, helt seriøst. Eller var det? Ej, hvad fanden er det, der sker? Måske I skulle gå ned og se. Lea for Helgoland der også. Det er så ikke første gang jo. Tænker vi på en lille dreng? Nej, det gør vi ikke. Nej, der er bare et eller andet, der gør, at du tænker på noget, der er mere interessant. Ja, jeg begriber ikke, hvad det kan være. Men på det her, det er jo hammerligt interessant. Det er jo en fisk. Ja. Ja, det er rigtigt. Det er rigtig også. Hvis du tænker med biologi, jo nej, det har vi ikke i dansk. Men det er en synopse, vi har tegnet her på tavlen. Tænk jer op med fisk i baghovedet. Den er gæld. Ja, men du har en god dag. Vi ses, det gør vi.